Historien om Abraham og hans søn Isak. Abraham har fået at vide af Gud, at han skal ofre sin søn Isak. Nu har Abraham har bundet Isak, og han er klar til at slagte ham. Pludselig kommer Guds hånd ned og siger: Abraham, Abraham. Ja, slå ikke din søn ihjel. Du har bevist, at du tror nok på mig.